Som følge af regeringens opfordring om, at offentlige ansatte i ikke-kritiske stillinger skal arbejde hjemmefra, sidder vi her i en lidt anderledes situation. Jeg sidder her sammen med borgmester Ole Bjørstorp via en Skype-forbindelse. Ole, kommunen har lavet en særlig hjemmeside, som hedder ishoj.dk/corona. Hvad kan man blive orienteret om herinde? Jo, det er de lokale forhold i Ishøj, altså det er ikke dem almindelige, der kommer ind i landsdækkende tv, hvor man får meget videre om, hvordan man skal forholde sig. Men vi har også nogle ting, vi gerne vil fortælle i Ishøj, hvad vi gør, og hvordan vi forsøger at klare det her i Ishøj, så der bliver størst mulig tilfredshed med det. Det er det, man skal holde sig ajour med, og så gå ind og se de lokale forhold. Man kan sige, at kommunen nærmest er lukket helt ned, så hvor meget kan I egentlig oplyse borgerne om? Jamen, vi har kunnet oplyse om, hvad vi lukker ned, og hvordan vi gør det. Og så får vi hele tiden spørgsmål ind. Der er borgere, der ringer ind og spørger, hvordan man skal forholde sig i forskellige situationer, og det skal vi så også kunne give en forklaring på. I forbindelse med lokalpolitiets anmodning, så har man jo fra Social- og Sundhedsudvalget og Ishøj Kommunes side også opfordret til en øget tryghedsskabende indsats, blandt andet ved at sætte flere gademedarbejdere på gaden. Hvorfor gør man det? Jamen, baggrunden er, altså baggrunden ligger i det kriminalpræventive arbejde. Det er jo Rigspolitiet, der lavede en tryghedsundersøgelse. Den bliver offentliggjort her i midten af måneden. Jeg har den ikke endnu. Men det har de lavet, for hvordan så situationen nu i 2019? Og så må man så sige, at desværre ser det ikke så godt ud, eller værre ud for Ishøj, end det gjorde for året før. Og det er derfor, at vi nu kommer ind i de såkaldte subområder. Et subområde for politiets side, det er så Vestegnens Politi, ikke Rigspolitiet, men Vestegnens Politi, står for specielt undersøgte boligområder. Og der har man altså taget fra Vestegnens Politi, taget Vildbanegård 1 og 2 med, som særlig kriminalitetsramt område i Ishøj Kommune. Vi har aldrig været med i nogen områder før, men dengang er det altså på grund af situationen i Vildbanegård 1 og 2, hvor vi scorer på det kriminelle præventive område og kriminalitet, statistikken, der ligger vi altså utrolig dårligt, altså utrolig højt på sådan en score i Vildbanegård 1 og 2. Og der er rocker og bande til stedeværelse, og så er der stor utilfredshed og utryghed blandt borgerne. Det er det, der har gjort, at man så siger, okay, så vil politiet, Vestegns Politi, opfatte det her som et specielt område, der skal undersøges. Altså, hvor skal I få de her ekstra gademedarbejdere fra? Jamen, i øjeblikket har vi jo dem, vi har. Altså, der er ikke nogen af dem, der er sendt hjem. Mange medarbejdere er jo sendt hjem og skal arbejde hjemmefra. Men de gademedarbejdere, vi har, de skal altså arbejde ude i marken. De får ikke lov at gå hjem. Det er jo sådan set forskellen i øjeblikket. Hvorfor sætter man fra kommunens side fokus på det lige netop nu? Jamen, altså, det er simpelthen, fordi det er, at det her problemet ligger. Nu har vi så blevet udpeget med Vildbanegård 1 og 2. At her skal der altså en speciel indsats til. Politiet vil gerne gå ind og hjælpe patruljere mere i det område og lave nogle specielle indsatser, men så må kommunen jo også selv gå ind, siger politiet, og vi har vores gademedarbejdere, som altså ikke får lov at blive hjemme i de her coronatider, men skal ud og arbejde. Det er det, der er hensigten med det. Ungdomsskolen, de har jo også planer om at tilbyde noget indhold hen over de næste par uger, hvor det meste af det offentlige er lukket ned. Har vi andre af den slags ting på tegnebrættet lige nu, som du kender til? Nej, ikke i øjeblikket, men altså det må man jo inden for skolevæsenet, selvom børnene er sendt hjem og ungdomsskolen, kan sætte nogle initiativer i gang. Vi har ikke andre i øjeblikket, fordi jo sendt hjem er okay, så har vi vores dygtige personale inden for sundhedsområdet osv., men de er jo på arbejde alle sammen. Hvis vi vender tilbage til den hjemmeside, der er blevet oprettet midlertidigt her nu i forhold til corona eller covid-19. Hvad kan kommunen gøre, og hvad gør kommunen for at opretholde sådan en nogenlunde normal standard i disse dage? Jeg tænker på sådan med affald, der skal hentes, tandpleje og den slags ting. Kommunen vil informere om det. Det er der også andre instanser, der gør, at affaldet så vidt muligt hedder det, bliver tømt til tiden. Der hvor jeg selv både blev tømt i går. Og det holdt man jo altså også fra Vestforbrændings side, at man tømte det. Men man siger jo så vidt muligt, man kan jo ikke garantere noget i de her tider. Men der forsøger man at gøre det så normalt som muligt. Og det er faldrebet her. Hun informerer også om det. Okay.
på faldrebet. Har du så et eller flere gode råd til borgerne om, hvordan vi bedst muligt kommer igennem den her noget særlige situation? Jamen det er jo ligesom man gør set på landsplanen. Man skal holde sig i ro, man skal holde sig så meget hjemme som overhovedet muligt, men der er altså mange, også på Rådhuset har vi en krisestab, som skal møde hver morgen, eller hver formiddag, og sørge for, at der bliver taget de rigtige initiativer, og svare på de spørgsmål, som borgerne så har stillet i mellemtiden. Men ellers forholde sig så meget i ro, som man nu gør også på landsplan. Det skal man også gøre i Ishøj. Så har vi desværre fået det her med kriminaliteten i mellemtiden, hvor politiet vil gå ekstra ind. Det har politiet sagt, det skal de nok være med til at patruljere mere i Ishøj. Vi kan gøre det med at aktivere vores gademedarbejdere. Tak.